Folketinget qinaqqusaarneq maani kiuumit nangeqqilerparput. Velkommen tilbage til GU i Nuuk. Vi har nye kandidater ved bordene. Først er det Hans Enoksen Nalerak, løsgænger Tille Martinussen, Angnanguaq Jeremiasen, Atasut, Aya Kemnes, Inuit Ataqatigiit, Aki Mathilde Høgh-Dam, Siumut og Anna Wangheim, Demokratit. Velkommen til alle sammen. Vælgermødet har vi gang i, og Dorthea, du har en vælger, som har et spørgsmål. Det er Ludvig Larsen, som har et spørgsmål vedrørende sagsområder. Vi ved, at vi har 32 statslige områder, som vi ikke har hjemtaget endnu. Med hensyn til, der kan gavne Grønland, hvem vil hjemtage hvilket område, med hvilken gavn? For eksempel har man tidligere talt om erhvervslovgivningen, men også udenrigsområdet. Det er blot eksempler. Jeg vil gerne høre, hvilke områder, der er vigtigst for kandidaterne at hjemtage. Tak. Ja, det var et spørgsmål i forhold til de sagsområder, som hører under den danske stat stadigvæk, hvornår de skal hjemtages. Der var flere, der ikke spurgte eller hørte spørgsmålene. Ja, hvilken prioritering skal vi have på de sagsområder, der skal hjemtages? I skal bare række hånden op. Den første er fra Atasut Angnanguaq Jeremiasen. Tak for spørgsmålet. Og tak for, at man kom ind på erhvervsområdet også. Atasut har i Inatsisartut rejst forslag, at man skal hjemtage Erhvervsstyrelsen og erhvervsområdet og erhvervslovgivningerne. Og man har ikke drøftet det i Inatsisartut endnu, så derfor vil vi gerne arbejde for det, at vi hjemtager dette erhvervsområde til selvstyret. For eksempel har fiskerne og fangerne ikke nogen indhandlingssteder, hvor de kan afsætte deres produkter, og det er noget, vi er meget opmærksom på. Vi har selvfølgelig indhandlingssteder i vores bygd, men vi vil gerne have, at der bliver mulighed for at købe sælkød og indhandle sælprodukter alle steder. Jeg mener, at de tidligere folketingsmedlemmer ikke har vægtet det dyr, vi har levet af og overlevet på igennem mange generationer. Og vi ved jo også, at der er store udfordringer i forhold til at afsætte fisk for fiskerne. Og hvis der ikke er nogen afhandling eller indhandling, jamen så er der ikke noget andet at ty til. Vi mener, at vi skal hjemtage hele erhvervsområdet, således at vi kan etablere nogle indhandlingssteder. Og det skal jo selvfølgelig rejses i Folketinget, og det skal gøres hurtigt. Det er noget, som Atasut har arbejdet for i rigtig mange år, fordi andre ikke har interesseret sig for det. Nu er det Tille Martinussen, løsgænger. Værsgo. Suutlunniit angerlaassat oqartussaafiit nalagafiu ataaniittut taak unikaallatsittariaqarpagut tassa oqallittuarpungut peqinnisaqarfim tungasut meeqqat atungarliortupinnu tungasut nalungilarput ikiorsiissut assiingittut kinguassiutitiu atornerluneqarsimasun ikiorsiissutaasinnaasut naammattunik tunniuneqartangillat uau isumaqarpungut inatisin atuutitsinnerup ataatsigut арлаатсигут эққартууссувимми ималунниит писиннаатааффимминни қану инисисиманерсут арлаатсигут оқалоқатсигиссутсигисариақарту ималунни эққартортариақарту
Amma før vi har de områder på plads, så skal vi geotiderifit assigingit forøge vores nammattu administration og piingita forøge vores ngutaamattumik udgifter. angerlaassas angerlaatassa ukkua angerlaanneqarsinnaangikkallarpu akissaqanginnatta 25 millioner kroner om tassa året i drift, millionerpassuit akeqaq Vi forstår godt aningaasartuu taas selvstændighedsdrømmen, men lad os lige være sussaaput ansvarlige og sørge for, at de taamaattumik områder, som vi har ansvaret for, akissusaasusilimik at det kommer op til par, pissuseqartariaqarpungut og at folk i Folketinget så fra Grønland af tassa får Danmark til at tage deres tassa ansvarsområder isumaqaavippungut mere alvorligt og have mere kalaallit fokus på det. Vi vil gerne danskit samarbejde. piungafingisariaqaraat annartunerussum aam anningaasaleeqataanissaminnut. Tak til Tilly Martinussen, løsgænger og Aki-Mathilde Høgh-Dam, Siumut. Tak for spørgsmålet. De forskellige sagsbehandlinger, sagsområder, der ligger i Danmark, det kan ikke være danskerne, der skal bestemme, hvornår det er, at vi skal hjemtage sagsområder. Men uanset hvad, så skal vi jo også arbejde for i Folketinget, hvordan og hvorledes vi kan udvikle de her statslige områder, så vi ikke hjemtager et eller andet udsultet område. Og derfor så nævner man blandt andet også erhvervslovgivningen og fødevareområdet. Og selvom sagsområdet er dansk ansvarsområde, så mener jeg, at man bliver nødt til at udvikle tingene, før man overdrager det til grønlandske myndigheder. Hvad er det for nogle sagsområder, der skal hjem først? Vi kan ikke hjemtage forskellige områder. Det er Folketinget, der har ansvar for, at de her områder bliver drevet ordentligt. Og det behøver ikke at handle om sundhedsvæsenet, men det handler om fødevareområdet, og det handler om miljøet. Det bør være områder, som Danmark udvikler efter grønlandske ønsker, før vi hjemtager tingene. Hvordan kan man samarbejde om de her ting? Jeg mener, at det skal være et direkte krav, når vi bliver valgt. Så vil det blive rejst som et direkte krav over for de andre valgte. Aya Kemnitz, Inuit Ataqatigiit. Tak. Allerførst så vil jeg sige, at Quyanaq amapeqqummun naalakkersuisut inatsisartullu suluqatigittariaqarput suut angerlaassassanersut tassa 35 millioner kroner nerissassaqarnermu tungasoq taamatu akeqartussaa ingerlatsineq taava uqartussaaffi allat aama millionerparparuissuarnik naleqartussaap akeqarlutillu tassa qaloruna iliorniartusi tassa uagut aningaasaqarnerulissarput sulisutigisariaqarparput takornariaqartitsineq sakkortusaavigisariaqarparput aama takornariaqtitsineq ilulissanuinnaangittoq nuummuinnaangittoq kisia kalaaltuna tamakkerlugu takornariaqartitsiviusinnaassut inerisarneqartariaqarput assersuutigalugu puttasuliorne puttasoqarneq tassaavu aama pitsaasuliorneq periarfissiineq assigingittutigut amerlanerustikissaannut periarfissiissutaasoq. Tak til Aya Kemnitz og fra Demokratiet Anna Wangenheim. Tak for spørgsmålet. Vi har jo en selvstyrelov i Grønland, og det er Inatsisartut og Naalakkersuisut, der kan komme med en beslutning om, hvornår man ønsker at have ansvar for områder, man ikke har ansvar for i dag. Det handler om, at vi skal skabe et realistisk grundlag, som vi kan være trygge ved i forhold til at arbejde hen mod selvstændighed. Vi skal have en god plan, lige så vel som vi skal have en plan for, hvad det vil koste rent økonomisk at hjemtage det her område, som staten varetager. Jeg mener, at vi bliver nødt til at prioritere de områder, som er vigtigst for os at hjemtage i første omgang, men altså skal vi også evaluere i forhold til, hvor godt et område det er i forhold til at hjemtage det. Og det er nogle af de ting, som vi skal holde øje med og føre tilsyn med fra Folketingets side, lige så vel som vi også skal udvikle på dem inden hjemtagelse til Grønland. Tak til Anna Wangenheim.
Og så er det fra Nalerak, Hans Enoksen. Tak. Jeg undrer mig over, at vi snakker om sagsbehandlinger. Altså, det er jo ikke os, der har lavet de her områder og sagsområder. Og det er jo Danmark, der har stået for at inddele de her områder med ansvar og så videre. Men altså, uanset hvad, så ønsker vi jo, at have 100% håndsret og brugsret over Grønland, og det er os selv, der skal udforme alle de her lovgivninger, vi bliver nødt til at have. Vi skal ikke bede danskerne om at udarbejde de her ting, inden vi hjemtager. Nej, vi skal gøre det omvendt. Danskerne bliver nødt til at forstå, at Grønland har sin egen befolkning, og at man har ikke engang spurgt befolkningen, inden man overtog ansvaret for Grønland. Og det er derfor, jeg mener, at vi selv må udforme den kommende lovgivning, og ikke bare hjemtage. Hans Enoksen, hvordan vil I realisere de ting, du siger? Vi er ikke i tvivl om, at når vi bliver valgt til Folketinget, så vil vi gerne oplyse danskerne om, hvordan og hvorledes, hvad vi grønlændere står for, og at vi ønsker at drive vores eget land, og at vi ønsker suverænitet, og vi ønsker at udforme landet efter vores egen holdning. Og uanset at vi kun taler grønlandsk, så bliver man nødt til at lytte til os, og at man ikke skal underkende den grønlandske befolkning. Jeg mener, at vi skal overdrage landet tilbage til befolkningen. Hvordan kan man opnå det i Folketinget? Det har allerede været en mulighed. Det var i 2004 og 2009, da vi fik vores selvstyrelov. Der opnåede vi blandt andet også, at Folketinget godtog, at det var op til den grønlandske befolkning selv at beslutte sig for selvstændighed. Så derfor lad os bare tage en beslutning. Kom med os. Vær med os. Hvis der skal være en prioritering med hensyn til sagsområder. Hvad er det så for et område, du synes, at der skal prioriteres? Jeg er ikke i tvivl, og det er Grønland, vi skal have. Vi ønsker fuld suverænitet over for Grønlands ressourcer og levende ressourcer og ikke levende ressourcer. Lige så vel som vi også må leve med, at vi har en amerikansk radar her på vores Grønlands jord, uden at vi overhovedet er blevet spurgt. Så vi skal hjemtage Grønland i første omgang. Altså man snakker om, at der er 37 sagsområder. Hvad så? Ja, selvfølgelig skal vi hjemtage dem. Altså, vi bliver nødt til at tage udgangspunkt i sig selv. Altså, det nytter ikke noget, at man har en kæmpe stor administration, som man skal hjemtage. Vi bliver nødt til at reformere det, inden vi hjemtager det, så det passer til vores samfund. Og nu er det Atasuts kandidat. Fra Atasut har vi rigtig svært ved at forstå, at man ønsker, at man ønsker at hjemtage for eksempel fødevareområdet. Og der er nogen, der mener, at Folketinget forsøger at styre livet her i Grønland. Altså, vi mener, at der er masser af ting, som ikke rager Folketinget entydigt. Der er masser af ting, vi skal snakke om her og debattere. Og det er, når vi er klar, at Folketinget skal lytte til os. Jeg synes, at det er på tide at holde op med at forholde folk det, der ikke er rigtigt. Lad os vise omverdenen, at vi kan. Det nytter ikke noget, at danskerne, eller at vi hele tiden betragter os selv som nogen, der ikke kan, og på samme niveau som danske. Nu var det jo et direkte spørgsmål. Hans Enoksen, du får lige mulighed for at svare. Ja, vi har jo en dansk grundlov, vi driver Grønland efter, men jeg mener også, at vedkommende, der lige talte, burde læse selvstyreloven også, fordi der står der i den lov,
at det grønlandske folk er dem, der bestemmer, hvornår de ønsker at blive uafhængige, og at man kan starte forhandlinger op med Folketinget. Og det er vi slet ikke i tvivl om, at det er det, vi skal gøre. Og det undrer mig også, at Atassut's kandidat snakker om, at man skal hjemtage områder, men at man ønsker at overdrage sundhedsvæsenet til danske myndigheder. Det synes jeg, du skal også respektere. Det er mig, der har... Hallo, I skal lige have ro og orden her i debatten. Hans Enoksen, altså der bør være respekt for mig, når det er mig, der har mikrofonen. Altså man vil både overdrage noget til Danmark, men også hjemtage noget fra Danmark. Altså hvad skal vælgerne dog tro? Og hvad skal andre folketingsmedlemmer dog tro? Altså når Atassut snakker om at hjemtage, men alligevel også overdrage, tilbageføre noget ansvarsområde. Det er ikke det, vi står inde for fra Naleraqs side. Vi skal altså have en god og sober debat. Det kan ikke kun være to, der debatterer her. Jeg bliver nødt til at gribe ind, men her, altså, vi ved godt, hvordan vi skal lave grønlandsk mad, og det er derfor, vi mener, at vi skal hjemtage det her område. Og jeg mener, at vi sagtens kan tilbageføre sundhedsvæsenet til Danmark, og så få den bestyrket, og få den styrket i alle ledere og kanter, og så kan vi hjemtage det igen. Det var svaret fra Atassut, og nu er det Aaja Chemnitz. Er det sådan her, vi gerne vil repræsenteres i Folketinget? Der stammer du Nittarsakkusupungu Folketinget med. At vi ikke kan finde ud af at tale med hinanden, Sorglo, du er med, Uqaluqatigisinna nata. Ataqtinnisinna nata, Uqaluqatiginnarmiamma uqallinnarmi. Sorunalimiu. Unna qineqqusaan sakkortoruissuussima uqilaatigu uangaama saassunneqartarsimallunga. Kisianni isumaqaavippunga ataqqinninner takutittariaqaripput ismaqatingikkaluaruttaluunni. Tässä suliassanukua triviartariaqarigut. Suliassarparporuissu iluamikivinneqartangillak. Taamaattumi Folketingimi pingaarutaqaqqissaarpoq. Immikkuullarissan suliassanik peqartoqartillugu. Taava soorunalimi taannaama aalluttussaavarput siunissa mungasinnerusa eqqarsaatigalugu aaqqissutaasinnaasut ismaqatiinniutigissussaagatsigit. Tässä tamannaana innuttaassut pisariaqartikkaat imaangilaq qineqqusaartut akunnerminni assortuullutillu kimmaas pisariaqartinneqartut. Aaja idinnoqalusakkortusaartoqarsimava. Tässä uangaqanu qaasaqarsimanersungaama eqqartorneqartoruissuusarput. Taava aperisariaqarpunga idissi qanu piniarpissi uanga uqqaluttuartarpunga suut angorusunnerlungit. Tässä meeqqat inusuttultungaatigus anguniarneqartariaqarpat suut ajornartorsiut tungavingalunga aaqqissutaasariaqartut eqqartortariaqarpagut. Om angreb på børn. De bliver afvist i retterne. Tässä ilaatigut eqqartuussivit suliassangortitsinermi paasinaqarsimavok suliassangortitsisut meeqqanu tungaasut 88% titikillungit itingartinneqartartut eqqartuussivit suliarineqarsinnaangittut. Das sorparparuissuut suleqatigistigisinnaasariaqarpagut kraftiakiorniarneqarnissaa allallu soorlu oqilisaataasinnaasunnik ujaarlaqatigissinnaaгаluarpugut kraftimina eqqugaassimasut katsorsaarneqarnissaanu ikiutaasinnaasunnik sunik pilersissinaanерsugut. Aaja Chemnitz så er det Aki-Mathilde Høegh. Siumut først vil jeg godt lige sige, selvom vi kan være uenige, så har vi altså rigtig mange ting, vi kan finde kompromiser omkring, lige så vel som det også blev sagt fra Atassut, at man ønsker at hjemtage fødevareområdet, eller at man skal bane vej for uafhængighed.
Og det er derfor, at vi fra Siumut rækker hånden frem til samarbejde, fordi der er rigtig mange ting, vi kan samarbejde om. Der er rigtig mange områder, som den danske stat varetager, som sagtens kan videreudvikles, inden vi hjemtager dem. For eksempel inden for fødevareområdet. Vi vil gerne have lov til at sælge vores produkter ud af Grønland, uden at skulle via Danmark. Lad os snakke om de her ting i stedet for. Tille Martinussen svarer, Jeg får rigtig mange og beskeder efter fra vores det medlemmer, så jeg vil bare sige, at går den vi eneste videre til mulighed, næste der er for at stoppe spørgsmål. det her som en løsgænger, det er selvfølgelig med Brugen samarbejdspartiet i ryggen. Når det så er sagt, så vil jeg godt sige, vi er Orateurs nødt til bara også at tage de sikkerhedspolitiske briller på. Det er meget fint, at vi diskuterer Sihliman en enam masse tunga hjemtagne sudama områder, og hvor vi eventuelt kan lave nogle sattara samarbejdsaftaler med Danmark. qarparput Det skal vi selvfølgelig også de steder, hvor vi kan. sorona Men meama lad os lige få fokus tilbage igen ajornangit på Folketinget, sutigut fordi det er meget Danmarkis populisme, der kommer maratisfissuaq her. taa Det uani bliver sådan ida de næste 4 år, tusaanaqarusuttut at vi står i en eqqartornaqarput krise i verden, som er en energikrise, en inus fødevarekrise, og det kommer til at påvirke nukisiuteqarnerm især vores nunarsuarmi største erhverv, fiskere og fanger, ajornartorsiorpungut og så kommer det også til at påvirke bygderne. tamadumani aadisartut piniartullununaartarfissunnerneqassapa aama alle de huse derude, der bliver fyret op med soorlu olie, som ikke har nunaqarfinni tæt vinduer, illutammarmik som ikke er blevet udiamik renoveret, som er blevet forsømt ikungmataqartut herhjemmefra. Kan vi ikke søge nogle udviklingspuljer sammen med Danmark om at Danmark gøre det her? Dansk ibeqatialugu Industri har tidligere været oppe og sagt, ila vi vil godt hjælpe inereartortitsinarmut bygge nogle steder, hvor der er rentabelt, aningasin hvis vi får qinnuteqarsinnaangilung et fornuftigt afkast af iluarsaasinniarlutaa det i samarbejde med de grønlandske myndigheder. Det vil frigøre pengene til, at man kunne renovere ude på kysten, og det er den slags ting, aningaasi som vi skal have fokus på, pissarsiarasinaavunnu og ikke imarsinerissami bare atuassat mudderkastning, eller hvad for nogle immitin resultater der er for siddende medlemmer. milluutiinnernata Selvfølgelig er der resultater for dem, ellers ville de soorunami have gjort deres arbejde idaasortat dårligt. angusaqartarput Og selvfølgelig skal vi have respekt for hinanden, aamalu men immitin altså, vi er også nødt ataqqisussaavugут til at kunne samarbejde med de danske partier, aama og ikke kun med de parti grønlandske danski partier. usuttasuluqati sariaqarpagut. Demokraterna med det, så kan I har også et svar fra demokraterne, Anne Wangenheim. Tak. Jeg bliver rigtig utryg ved at høre på dem, om det er demokratisk forsvarligt, at man kun tænker på det parti, man kommer fra. Det man skal huske, det er, at vi skal gøre ansvarsområderne i Grønland stærkere. Ansvarsområder, som styres via Inatsisartut og den grønlandske regering. Det vi skal gøre, det er, at vi samarbejder med det danske parti. Det er på den måde, at vi kan etablere et godt samarbejde. Jeg vil blot gentage, det er ikke i Folketingets arbejde, at vi siger noget om at ønsket om selvstændighed. Det er noget, som skal have udgangspunkt i Grønland her. Det er et meget vigtigt arbejde inden for Inatsisartut og den grønlandske regering. Vi skal ikke kun tage udgangspunkt i de enkelte partier. Det skal arbejdes med pli i Folketinget. Da I har svaret alle, debatten kan være længere, men det er også vigtigt, at vi hører vælgernes spørgsmål. Jeg står her med Buster Bertelsen. Han har et spørgsmål angående det, der er nævnt angående bygderne. Jeg ved godt, at det er noget, der vedrører Inatsisartut. Et folketingsmedlem har nævnt, at vi er nødt til at lukke bygder. Det vil sige, at når I kommer ind i Folketinget, vil I miste tilliden til bygderne. Er det sådan, at når I bliver valgt ind i Folketinget, vil I så etablere jeres dårlige syn på mennesker og bygderne? Tak. Aya Kimnet Larsen. Allerførst så vil jeg sige, at jeg vil gerne have den her mulighed til at præcisere. Jeg har ikke sagt, at bygderne skal lukkes. Jeg synes, det er rigtig vigtigt at understrege. Noget, af det, der er vigtigt for IA, det er at turde at sige de ting, som er en svær debat. Og det vi oplever, det er, at 300 de flytter fra bygderne hver dag, eller hvert år. Og det er vigtigt,
at vi har fokus på, hvad det staten kan gøre også for at bygge livet op ude i bygnerne. Vi har været med til at sikre, at der er historisk mange kommunefoder. Men staten har forsømt de opgaver, som de har ude i bygnerne stadigvæk. Det, at kommunefoderne ikke får særlig høj løn, det, at de ikke har de ordentlige rammer til at løfte deres opgaver, det er noget af det, som er en kæmpe stor udfordring. Og hjemme, der har vi en kæmpe opgave med at sikre, at der er velfærd for vores alle børn rundt omkring i hele landet. Jeg tror, det er vigtigt, at man husker på, når man sidder i Folketinget, så repræsenterer man ikke et parti, man repræsenterer hele landet, og man er nødt til at være Sinnisufino og kisienne de det har siger et mig ansvar, som også nu ude i er bygnerne. retigit sinnisufika det amadan Når jeg oplever, at rigtig mange naqqisutaqarfiiva børn nunaqarfin ikke har mulighed tungas for eksempel at få meqamerlassuut anmeldt en seksuel overgreb, fordi kinguasiutitigut at der ikke er kommunefoder, så innarlernaqarsimanernaluna retssikkerheden udfordret rutiinaqarsimangipataava og vi ved samtidig også, at når sundhedsområdet bliver eqqartuussiveqarna sværere og sværere unamillernerqarpo ude i bygderne, når vi ved, at skolerne også er udfordret, socialområdet også er udfordret, så synes jeg, vi svigter vores bygder ved ikke at italesætte, at bygderne er underprioriteret. Jeg synes, det er godt, at naalakkersuisut har holdt en bygdekonference, og vi italesætter de vilkår, som der er. Og jeg synes, vi er nødt til at være særlig opmærksomme på de børn, der lever derude. Hvad er det for nogle vilkår, vi skaber for dem? Hvad er det for et retssikkerhed, vi skaber for dem? inatseqarnikkut meeqansuna pilersineripput aammalu folketingimi kisiannidaamiinatseartuni akisussaafipput akisussaafipput naamassinerippu tassan malunginiartariaqarpu Aya Chemnitz Larsen. Efter Aya Chemnitz Larsen, så går vi videre til Anne Wangenheim, Demokraterne. Det kan undre mig på det første fra Inuit, undre mig med hensyn til svaret fra Inuit. Det er jo helt klart, at der har været en klar overskrift i KNR, at bygderne skal lukkes, fordi velfærden er udfordret. Og det er jo også blevet sagt, at det ellers er en dansk opgave, men hun har i de 7 år, hun har været medlem af Folketinget, om det ikke bliver hendes opgave, at vores formål i Demokraterne er ikke, at bygderne skal lukkes. Vi skal styrke finanserne i Grønland, og der er indtægtsmuligheder, som bliver cuttet, da vi har mange opgaver, og især det skal tilpasses forhold af danskernes ansvar, således at bygderne også kan sikre deres levevilkår. Folketinget naqataat saavo inuit 300 ukiumnuttartu aammalu nunaqarfimatoartut inuit nutsarmata politik geritut tusagasiutin des uani pingaarutaqarpoq takorlukkat anguniakkat eqqartussagagut udfordring, som vi stadigvæk er nødt til at italesætte. Unamilliussaqarpugut annertoruussa oqarnikuuvit nunaqarfimatoqarnerastas oqarnikuuva nunaqarfiisukumiinausum sammisariaqarigut nakimatilta hussiumut vi skal blot sikre, at det er vigtigt at have at være ærlig med hensyn til politik. Befolkningen er ikke dumrianer, og man kan også se, hvad man helt præcis har sagt i medierne. Jeg vil blot sige, at vi kan prøve på at samarbejde med partierne, men når man begyndte at tage bygderne på debat, blev vi svare klart. Jeg vil blot sige, at vi fra Siumut side ikke vil arbejde med, at bygderne lukkes. Det er noget, vi skal bestemme fra Grønlands side. Det er noget, der bliver bestemt i Folketinget om at lukke bygderne. Hvad afstedkom det? Det vil vi ikke gentage. Det er derfor, vi har hjemtaget ansvar. René?
Nu går vi fra lyst til løsgængeren. Tak. Abakum kroyan imun abarisinaavut nunaqarfin naguqaruit pissutipitsaanoorersimut uutaam isumaringilangut sita pissusaapillugu ima politikkiungun tassa aamma politikkiuor nunaqarfin tungasoq illut ussiitsuqanoq ikummatsam anertutiisama atugaqartarpat soq asersuutsaatu qeertarsuutsianiippua sapatiakunialuumatumassiorna taakkua uteqqaat illuat uqussuarmi ulikkaarpoq kadaalleqallunaat saulimmiullu akornanni naalagaffeqatiineru nalaani avissaartuuttoqassangila suleqatiinisarpu pisariaqarpu siusinerusuku qatiinikuakisa uteqqissinaava eqqumitsuliortutsinnut pilersui nissaqqaat pilersittariaqarparput aamma utoqqaat atugaat pitsaanululersiniarluut aamma nunaqarfisuleqatiisariaqarpagu immitsinnut oqqakkutta atu aningaasaqarnikkut atuaqarna pitsaanaulorna iaqangila qallunaat inuussissarsiortut suleqatiisariaqarpugu aningaasat maanilinunatsin pitsaanequsaara aamma avam tuniniaanermi attaveqqateqartariaqarpugut taavalu peqinnisaqarfit tassani akuagasariaqarparput danskinik sulisunik amerlinerusun pisariaqartugut Hans Enoksen. Værsgo. I mange år er livet i bygderne debatteret meget. Store følelser har vi været igennem om at affolke bygderne, når det er på debat, når det er på dagsorden. Jeg har også selv følt, at mine venner, min familie, dem jeg har boet sammen med i bygderne, som bliver tvunget til at flytte fra bygderne, hvor vi grædende har været nede og sige farvel til dem. Vi har set rullissat. Selvom vi ikke var der, har vi grædt grund af påvirkning, og det der sted kommer fra tvangsflytning, er vi mange mennesker, som er blevet såret, og det har gjort så ondt. Og vi, der er stærke, også selvom vi kun er grønlandssproget, så har vi lyst til at være på lige fod med andre. Der er gået mange år med at tale om det, og det, at man ønsker at lukke bygder, så har vi i vores man har nævnt Itiller, som er blevet foreslået til at blive affolket. Nu er det sådan, hvorfor er det begyndt at tænke anderledes? De har snakket om at lukke, og vi har svaret tilbage endnu, når det var. Derfor skal vi fra Folketinget sige, at vi vil holde med bygdebeboerne. Det er ikke, fordi det er enkeltsproget, og de skal affolkes. I skal aldrig være i tvivl om, at mine medbygdebeboere, ikke kun af dem i Gørflesøren og Sarsør, ønskes blive affolket, når de store lufthavne kommer i brug. I skal være meget sikre på, at vi vil holde med jer. I vil blive forsvaret. Anang og jeg med sin adassu. Tusind tak for et spørgsmål. Jeg vil som bygdebeboer nu at høre ordet om at lukke bygder. Bygderne er vores styrke. Det er stærke personer, som bor der, som kan være som er stærke. Selvom de har dårlige erhvervsforhold, så hjælper det hinanden at komme videre på den måde og overlever.
Man har kun prioriteret fisk som erhvervsfangst. Der var nogen, der sagde her forleden dag, der sagde i valgkampen om, at jeg vil forsvare bygderne. Jeg er vant til at bo afsides og kender vilkårene godt. Selvom jeg kun har boet 3 år i bygden, så kører jeg en stor oplysningsarbejde, som jeg gerne vil give videre til andre steder. Da jeg studerede på universitetet her, så fik bygdebeboerne mig til at bearbejde sælskind. Vi er nødt til at gå videre til det næste spørgsmål. Næste spørgsmål. Og næste spørger er Bent Olesen, som er chef for den maritime skole. Det vigtigste erhverv i Grønland er erhvervet til vands, turister, fiskere og dem, der ejer både, og de bliver serviceret fra den danske søfartsstyrelse. Og det er mange eksisterende lov, der er, som ikke bliver brugt i Grønland. Og på grund af det berører det Grønland således at selvstyrets arbejdspladser. En af dem, de har deres både, de har hjem registreret i Danmark, og det er et tab af penge for Grønland. Dem, der arbejder i havet, vil også, ligesom alle andre, også have rettigheder. Hvad vil I gøre for at forbedre arbejdsforholdene i havet? Jamen, vi siger tak til Bent Olesens spørgsmål. Det var en lidt svag lyd på den, men spørgsmålet var, hvornår vil man hjemtage myndighederne og ansvaret for søfartsområdet? Er der nogen, der vil have ordet? Hans Enoksen eller Rak? Tak for et spændende spørgsmål og interessant spørgsmål. Vi har i rigtig mange år i Inatsisartut også drøftet det her. Især, at vi skal have en lov på søfarten herhjemme, og vi bliver også nødt til at skynde os lidt mere. Altså desværre, så står vi jo kun og kigger på i øjeblikket. Der kommer store skibe, hvor der står Aalborg på. Men det er jo samfundsejede skibe, vi ser. Så derfor så skal vi altså ændre det, sådan så vi kan sige, at de bor hjemme i Grønland, og også at skatteindbetalingerne kommer til at gavne Grønland. Men vi har også rigtig mange skibsofficerer rundt omkring i Grønland, og deres arbejdsvilkår bør også være bedre. Vi har for eksempel også forskellige udfordringer i forhold til redningsaktioner. Vi har forskellige joller, som ikke er egnet til redningsaktioner. Lige så vel som vi også bliver nødt til at ty til helikoptereftersøgning osv. Det kan ikke være rigtigt, at vi skal styres af en lov, som ikke hører hjemme i Grønland. Så derfor er jeg fuldstændig enig i alt det, der blev sagt i den her forbindelse. Og jeg mener også, at jeg synes, at vi er blevet for flinke til at over for andre mennesker. Lad os nu gøre noget, der gavner os, vores egen befolkning og vores eget samfund. Så det vil vi bakke op om.
Hvor hurtigt kan man hjemtage det her område? Altså, hvis vi ser på færingerne, så har de jo hjemtaget for længe siden søfartsområdet. Og dengang de ville hjemtage området, så var prisen ret højt oppe. Men de fik tilpasset tingene så via forhandlinger, så det passede til deres formåen. Og hvis de kan på Færøerne, så kan vi også, og vi skal hjemtage det hurtigst muligt. Tak, Hans Enoksen. Nu er det Aki-Mathilde Høgh-Dam, Siumut. Først tak til spørgeren, Bent Olesen. Med hensyn til ansvaret for det her område, det er et kæmpestort område. Man snakker om, at det også handler om søfart som sådan. Men med hensyn til registrering af, hvor de har hjemme, og også i forhold til at indføre grønlandske flag på de her skibe. Så jeg har 3 svar på det her. Vi skal tilpasse lovgivningen. For det andet, så skal vi have grønlandske officerer. Og for det tredje, så skal man for det tredje tilpasse lovgivningen, således at den passer til os, og så kan vi hjemtage den. Og det er de her ting, som vi vil forhandle om, når vi kommer i Folketinget. Aki-Mathilde har svaret. Nu er det Aya. Også tak for spørgsmålet. Jamen, tak. Og Qujanaq Opequmun. Des uqaqtusaafi Danmark uqaqtusaafigisaa 32 jusut. Kisiani tässä nasuarutigisariaqarparput Danmark inammini pingaarnersiuigngittoq. Sorlit uqaqtusaafi angerlaaneqassanersut. At Danmark husker på Grønland. Kisiya tässä ullutamaavisa Folketinget misulinitsinne eqqaasissutiuaannaavittarput kalaalt nunaat uani pineqartoq. Tässä Folketinget ikkut apeqquteqaatiqarnikuun 400 sinnerlugit amerlassuseqartut taamaattumik kisiani tässä upperinaqarsinnaangelaq aqqangu angerlaanaqarsinnaanissau uqartussaafi taanna akeqartussaavoq anigaasaliissutaa sariaqarpungun kisiani tässä Danmarkimi uqartussaafigineqareersut ilaatigut pitsaangittumi aama uqartussaafigineqarnerat tikkuartortariaqarparpu aama uparuarlugillu taamaattumik Folketinget aqutingalungu aaliangiiffigisassat siunersuutinik amerlasoorpassuarnik siunersuutiqartarnikuuvungun kisiani tässä aama EU mutungatillungu suliassaqarpungut taamaaqataani Qujanaq Aya Kemnitz Anna Wangenheim Demokratisk tak. Altså de udvalg, man snakker om i Folketinget, og også en af de sagtut udvalg, de bør kunne samarbejde tættere sammen for at udrede det her. Hvad er det for nogle uddannelser, vi har brug for, eller uddannede fagfolk, vi har brug for, og hvad er det for nogle ting, vi bliver nødt til at udrede, inden vi hjemtager, og der har vi slet ikke nået til endnu. Vi bliver nødt til at udvikle den grønlandske økonomi først, før vi kan begynde at snakke om at hjemtage. Og selvfølgelig skal vi samarbejde helt tæt med uddannelsen og søfart, de maritime uddannelser, i forhold til de her ting, der skal finde sit leje, når vi skal hjemtage. Men jeg er fuldstændig enig i synspunktet i, at et dansk sagsområde, inden vi hjemtager det, så har vi brug for at dykke ned i, og hvordan og hvorledes, og se på konstruktionen af det, vi skal hjemtage, og hvad det koster, således at vi kan vurdere, hvordan og hvorledes et tilpasset område kan tage sig ud. Vi siger tak til Anna Wangenheim og til Martinussen. Qujanaq. Siullertut suleqatigiinnissarput qulakkeeqqaarsinnaasuugut tigu pitsaassangaluaqaa. Tässä ilaatigut kalaallit aalisartut. Aalisarnermi nuuniuteqartu tassaappu aamma Danmarkimi ilaatigut angerlarsimaffeqartutut innissisimassut aalikalaallit. Kisiasoorunalimi inatsit tulluarsartariaqarpuq angerlaanneqanginneranni. Taamaalillu taamma aningaasartuutissigut qanu anertutigissanersut qulakkeersinnaaniassagatigit kisianni tassa
Kidisaatsinik piginnittut aamakkalaallit aalisartutut inisissimassut amerlassuut pigivagut idinniartitaaneq qarsaatigalaguaama idinniartitisuusarput savalimmiormiu taanskit allallu kisia tassa nutaanik inatisiliussagut tasuorunalimi tulluartuunissaap pisariaqassaaq. Vi siger tak til Tille Martinussen, Angnanguaq Jeremiasen, og Dassut, tak for spørgsmålet. Der er jo mange med hensyn til hjemtagelse af områder, så er det her område måske ikke det område, hvor vi er mest uenige, især i forhold til hjemtag af Fødevarestyrelsen og med hensyn til produkterne fra fiskerne og fangerne. Selvfølgelig har vi brug for at have et tilstrækkeligt antal søfolk, og derfor så kan vi nok ikke komme udenom, at vi skal have noget hjælp udefra. Ja, nu snakker vi altså om søfart. Ja, med hensyn til søfart, så ved vi jo, at færingerne har hjemtaget deres ansvar. Og det færøske havområde er et meget mindre område sammenlignet med vores havområder. Men det er jo Arktisk Kommando, som holder øje med de grønlandske farvande. Og jeg mener, at vi skal sætte vores lid til vores unge om, at de tager en uddannelse. Og vi bliver nødt til at gøre det bedre med de uddannelser, som vi kan tilbyde for søfarten. Vi bliver nødt til at starte vores forberedelser op, selvom vi ikke har hjemtaget området endnu. Vi siger tak til alle partiernes svar, eller kandidaternes svar. Og nu Dorthea Jens Petersen har et spørgsmål vedrørende bloktilskud. Tak. Altså, man kalder det for bloktilskud. Det er et tilskud, som Danmark giver til Grønland. Og når vi snakker om bloktilskud, altså der er nogle politikere, der mener, at vi skal holde op med at modtage bloktilskud, mens andre snakker om, at vi skal have større bloktilskud. Altså, den almindelige befolkning snakker jo også om de her bloktilskud, og det er jo også noget, som jeg tænker meget over. Hvad vil I gøre ved de bloktilskud, hvis I bliver valgt til Folketinget? Skal man stoppe med at modtage bloktilskud, eller skal man have større bloktilskud, eller skal man have et mindre bloktilskud? For de penge der har jo en stor betydning for vores hverdagsliv, kort sagt. Tak. Jeg har forstået dit spørgsmål sådan, at spørgsmålet går på, om bloktilskud fra staten skal være større, mindre eller helt afskaffes. Det er ellers et inatsisartut spørgsmål. Men okay, ganske kort svar fra kandidaterne. Fra Dassut, så vil vi gerne arbejde for en ny forhandling af selvstyreloven. Lige så vel som at den danske finanslov bør have passus med penge til Grønland. Vi ved ikke, hvor mange penge vi gerne vil have, men de penge, vi kan skaffe og hjemskaffe, dem skal vi hjemtage fra danske kasser. Og nu er det Aya Kemnitz. Tak for spørgsmålet. Inuit Ataqatigiit Qujanaq Apeqqumme Apeqqut imalunni uqallinni una illuinarsiorpalaaq tutu ittaqami soorlu naalagaafiu tapissuta eqqaaneqaraangata uasoor takorluurusuk imalunni ukua partit talerperliunerus apeerusukkaluarpakka soorlu qanu anigaasaliissut tissat isikkoqassappata ineriartortitsin inuustissarsiutit inerisarneqassappata
Imalunit aatidas pineqartillungit taavaqanuuliussuungut EU soorlukalat nunani amma allaffimik ammaassiniarluni pilersaaruteqartu tas aningaasaliisu taasinnaasi pissarsiarineqarsinnaas nunatta avataaniittut tassaapput Amerikkamiittut USA-miittut EU-miittut Danmarkimiittullu tassa immikkut naalagaaffiu tapiissutaa uani pingaarnerungillat pingaarnerusu aajuna nunatsinni aningaasarsiornerunissarpu qanu aaqqissavarput. Taannaana pingaaruteqartoq. Vi siger tak til svaret fra Inuit Ataqatigiit-kandidaten. Nu er det Siumut-kandidaten, Aki-Mathilde Høegh-Dam. Tak for spørgsmålet. Hvis vi ser på historien, så fik vi jo bloktilskud, fordi Danmark mente, at Grønland bør at vi skulle ligestilles med det øvrige Danmark i 1953, og det var derfor, vi fik de her bloktilskud til at drive de her forskellige administrationer. Og vi har jo gennem tiderne også drøftet bloktilskud, færre bloktilskud og større bloktilskud, afhængig af hvilke områder vi har. Men altså, hvis man ser på BNP'et i Grønland, så mener jeg, at beregningerne viser, at vi egentlig får for lidt af de her bloktilskudspenge, plus at beregninger viser jo, at alle de bloktilskudspenge, vi får fra staten, der sender vi pengene tilbage, eller pengene kommer tilbage til danske kasser. Og på den måde, så får vi jo ikke en større omsætning i Grønland, og det er det, vi skal gøre. Vi skal gøre, hvad vi kan for, at pengene bliver i Grønland, og bliver omsat i Grønland, og bliver investeret i Grønland, og det kan vi bane vej for via Folketinget. Tak, Aki-Mathilde, og nu er det Tille Martinussen. Ja, tak for spørgsmålet. Rønner er blevet rummen. En meget stor del af vores stabiliserende del af vores økonomi har Rønner og Karavit, der besu til dag går, binge toksinangikkigut. Så runder det med okkartoqarsinnaavuq innuunerisaarnerulissama aningaasa taakkua atorneqartariaqaraluartu kisiaama allanua atorneqarsinnaaput kisianneqaffaasoqassappat taava inatsi namminersorpillu inatsi allangortittariaqassuarput kisianni tassa uau ammasuuvungut aamanu taami ismaqatininniarusussinnaavugut annertunerussanik pissarsiaqarnissarpu Danmarkkimingaanni siunertaralugu kisianne aningaasat naligilleriartuarnissaannut suut pakkarsimaarfigineqartariaqarpat tasnunatsinni taannasusassaqarpu sakkortuumik soorunalimi nunaqarfiit illoqarfiillu tamarmi imminu napatittutu inisissimasuuppata pissut allarluinnaassagaluarput kisianni tässä uau isumaqarpugut aningaassan ameqtanerussun pissarсиссоqassappat innuunerissaarnerunissam atortariaqartut Anna demokratisk selvstyreloven kan vi jo sagtens genforhandle, hvis vi vil, men vi skal også huske, at vi har været en tidligere koloni af Danmark, så derfor så har den danske stat forpligtelser over for Grønland. I demokratisk mener vi også, at hvis vi skal have et nyt ansvarsområde, som Danmark har, så er det jo penge, som Danmark kan spare på udgiftssiden, og de penge kunne de jo sådan set godt give til os, og på den måde kunne vi få et forhøjet bloktilskud. Men vi bliver nok nødt til at se lidt mere på, hvordan og hvorledes økonomien kommer til at hænge sammen. Altså det vi ærger os over, det er, at der ikke er noget særligt godt samarbejde mellem Inatsisartut og Folketinget. Så derfor synes jeg, det er underligt, at nogle kandidater går til valg på et større samarbejde mellem Folketing og Inatsisartut. Men altså, hvis det er, at vi skal have forbedret vores økonomiske formåen herhjemme i Grønland, jamen så bliver vi nødt til at arbejde for et større samarbejde mellem de to parlamenter. Vi kan jo se, hverken Inuit Ataqatigiit eller Siumut kan samarbejde i Folketinget. Det har den sidste tid vist. Hans Enoksen. Naleraq.
Vi har tilstrækkeligt med penge i Grønland, men det er fordi driften er så dyr i Grønland, at vi hele tiden kommer til at fattes penge og føler, at vi mangler noget. Vi har stadigvæk dobbeltadministration. Det er både kommunen og selvstyret. Men vi skal jo ikke stoppe op her. Vi bliver nødt til at reformere. Vi har et af de bedste ressourcer i vores land. Vi har mange fisk. Vi smider fisken i fryseren, og så sender vi den ud af landet. Og det er jo samtidig med, at vi ser, at andre lande videreforædler deres forskellige fiskeressourcer og tjener tredobbelt så meget. Hvad gør vi? Vi hiver fisken op og smider den i fryseren. Lad os kræve noget mere af os selv. Lad os blive dygtigere til at tjene pengene. Og hvis vi ser på Pituffik, så har amerikanerne jo boet der i mange år. Men det er småpenge. Vi har gavn af de her amerikanere, fordi at de store penge sådan set ikke falder i den grønlandske kasse, men at samarbejdet mellem den danske stat og amerikanerne, det er Danmark, der får den bedste ud af det. Vi giver en masse fisk til EU samtidig med, at vi gør det besværligt for vores unge, der prøver at hoppe ud i fiskeriet og være med. Så det handler jo om, at vi skal være bedre til at udnytte vores egne ressourcer og styre vores egne ressourcer, således at vi kan føle os rigere og bedre klædt på til det hele. Jeg kigger på klokken, og vi har kun 30 sekunder tilbage til hver af kandidaterne som afsluttende bemærkning. Vi skal til at afslutte snart. Men vi starter med Anna. Vent lige lidt. Anna Wangenheim, demokrat. 30 sekunder til din afsluttende. Værsgo. Tak. Lad os erkende, at man skal udvikle på de områder, Danmark har stadigvæk. Og derfor så skal vi også være ærlige i forhold til at indgå et samarbejde om at forbedre de her områder, inden vi hjemtager dem. Og det mener vi bør være en arbejdsopgave for et samarbejde mellem folketingskandidaterne fra Grønland. Vi mener fra demokratisk side, at vi skal samarbejde også med de færøske mandater for at få det bedste ud af det, eller få de bedste resultater ud af Folketinget. Nu er det fra Siumut at give Mathilde Høgh-Dam 30 sekunder. Kære medborgere, kære grønlændere, I har lyttet til kandidaterne, og hvis du er i tvivl om, hvem du skal stemme på, så kan jeg godt forstå dig. Fordi det, man spørger om, det er, hvem man ønsker at samarbejde med i Folketinget. Vi er ikke i tvivl i Siumut. Uanset hvad, så skal vi samarbejde med hvilket som helst et folketingsmedlem, der bliver valgt, ønsker vi at række hånden frem til samarbejdet. Ja, de 30 sekunder gik for længe siden. Nu er det næste kandidat. Aya Kemnitz, Inuit Ataqatigiit. Værsgo, 30 sekunder. Kære vælgere, jeg hedder Aya Kemnitz. Jeg synes, det er vigtigt, at man er nødt Pingaru til at spørge sig selv som vælger. Isigisak Har der bara nogensinde været minut fremlagt så klare resultater i Folketinget, Kia så klare i deres visioner så Folketinget med til der med regeringen for angusarisar tigisimava. Jeg tror, det er vigtigt, Ama der med at vi i ersarit Grønland tigisumik og er nødt til at rasaraksima var samarbejde, uko vi er nødt til at være angurusuklunge. ærlige, Sorun vi er er det også med. nødt til at være Sudaratigi diplomatiske darayak og se, bungut. hvordan vi Ama kan sorun opnå er det bedst med. mulige Ikingu resultater tinner sammen med sumik hinanden. bisusarak darayak bungut angusarakluasagutta. Royanak. Dine 30 sekunder er gået. Nu er det Angnang Jeremiasen. 30 sekunder. Værsgo. Tak. Inden for rigsfællesskabet må vi skabe lighed, uanset hvor vi bor, om vi bor i bygd eller by.
Sydgrønland, Nordgrønland, Østgrønland, så bor vi jo alle sammen i kongeriget, og der skal vi have mere lige levevilkår. At der sødt ønsker at arbejde for mere lighed. Og uanset hvem det er, så vil at der sødt arbejde for disse mennesker. At der sødt mener, at det menneske, som sørger for sig selv, er det, som kan overleve og stå imod. Vi siger tak til Angnangork Jeremiasen, at der sødt, og nu er det Tilly Martinussen, løsgænger. Rønner. Det her valg handler i høj grad om, Under hvorvidt nogen Ginnersinissak. ønsker samarbejde. De næste Der 4 år Sudokratiginna Siunartaralugu Sudokratiginni Sakpo Siuniutariaqarparput Soorunalimi Kalallinunanni Qannerpu politik Gerartoqarnera Aliangiisuungila Folketinget Misulinissamut Kisianni Sudokratiginnerusariaqarput Eqqaamassavarput Danske Parti Lisa Arlallit Sudokrataannerat Kalaallinik. Når det gælder som Sudokratiginneraq Folketinget. Men vi siger tak til Tilly Martinussen, løsgænger, og nu er det Hans Enoksen, løsgænger, eller undskyld, Nallera. 30 sekunder. Jeg kan stadigvæk høre min forfaders hjerte slå, at hjemmet skal tilbageføres til befolkningen. Vi skal hjemtage og have ansvar for vores eget land, og det er i den ånd, jeg vil arbejde for samfundet og for befolkningen. Og selvom jeg kun taler grønlandsk, så vil jeg gerne fortælle over for alle andre, at vi er ikke værre eller ringere, blot fordi vi kun er enkeltsprogede. Tak, Hans Enoksen. Således har vi holdt 2 timers vælgermøde fra GUX i Nuuk. Og vi siger tak til dem, der har rejst spørgsmål og fra kysten, og tak til alle kandidaterne, der har været med her. Og husk, at på mandag aften, så er der debat blandt partilederne her i KNR-TV. Vi vil her fra TV og radio sige tak til alle kandidaterne, til tilhørende og alle andre. Tak for nu.